Okay, nu laver vi Færdags part 2, og vi er her i Sande lige nu. Ja, klokken er sådan ret lort om, den er sådan 8:30 om natten, og vi skal til at lave noget lort. Er vi ikke enige? Yes. Okay, go! Nu vil jeg gerne vise mig. Og så vil jeg gerne vise, at jeg går tilbage. Og nu vil jeg gerne vise et trick, som jeg også kalder Cowabunga. Cowabunga! Ja da! Ja da! Det gjorde ondt. Jeg hopper lige ned i det der lort der. Jeg kommer! Victor, film! Alt føles som Ej, jeg er helt voksen med. Skal jeg lige vise, at jeg kan ikke med min damecykel? Det her det er en Cowabunga, er I klar? Og det var alt for Færdags på den her gang. Nej, det er det ikke. Markus vil lige køre ned på hans virkelig professionelle cykel. Det er det mest specielle trick, vi har lavet indtil videre. Så. Og førhen var jeg ved at vælge forover. Så ikke do this not in the home. Like og subscribe hernede. Farvel.